Mød Sirk. Det her er Sirk. Det her er også Sirk. Her er Sirk udefra. Her er Sirk indefra. Her er, hvor Sirk har til huse i København, Paris og i skyen. Sirks hovedkvarter ligger midt i København. Her cykler folk meget. Når de besøger Sirk, mødes de af en smilende pige. Når gæster tager derfra, sidder der en anden pige. Hun smiler også. Her er udsigten fra kontoret. Det her er udsigten fra et andet vindue. Her er vores kaffemaskine. Der plejer at være lang kø. Her plejer vi at spise frokost. Nogle gange spiser vi også her. Og nogle gange her sammen med vores kunder. Når der er lang kø ved kaffemaskinen, går vi herned. Eller cykler, eller løber. Det er sundt med motion. Her er et af vores mødelokaler. Og et til. Her skaber vi mange gode ting, så dem har vi mange af. Her har vi et til. Og et til her. Dette mødelokale er mere populært end de andre. Her er Oscar. Han er vores maskot. Her er vores løsninger. Sirk er et innovativt og anderledes teleselskab, der tilbyder kommunikationsløsninger i skyen, og som gør det nemmere at samarbejde. Det lyder måske lidt kedeligt og kompliceret, men det er det ikke. Vi gør nemlig løsningerne smartere og federe, blot ved at lave dem bedre og mere simple. Vi er glade for personlig service. Det er vores kunder og partnere også. Her er vores afdelinger og teams. Salg. Projektering. Servicedesk. Unified Communications. Udvikling. Billing. Bolignet. Ledelse. Her er vi alle sammen samlet. Det her er vores undervisningslokaler. Her er vores kunder. Dem holder vi meget af og mødes derfor tit. Her er vores bordfodboldbord. Her mødes vi, når vi er færdige ved møderne. Det her er vores medarbejdere. Vi har ildsjæle ansat, som holder af vores kunder og brænder for vores løsninger. Det er vigtigt for os. Derfor er vi rigtig glade for hinanden. Mød Sirk.